Princippet om energibevarelse går ud på, at energi ikke bare kan forsvinde. Energien vil enten fastholdes der, hvor den er, konverteres til en anden form for energi, eller overføres ved kontakt. Princippet om energibevarelse indgår i de to forsøg på den måde, at i det første forsøg, hvor der blev testet, hvad den mest effektive kilde til opvarmning af vand var, så blev der testet, hvor gode de forskellige apparaturer var til at overføre energi til vand. I det andet forsøg, der blev der testet, hvor gode de forskellige stoffer kan være til at optage energi. Det vil altså sige deres varmefylde. De ting blev testet ved hjælp af den naturvidenskabelige metode, som er for det første et eksperiment. Det vil sige at teste noget i praksis for enten at bevise eller modbevise en teori. En anden ting, det er at benytte sig af matematik. Matematikken som sprog. Og alt i naturen er også bygget op i matematik, så det giver meget god mening. Gyldne snit er et godt eksempel. En tredje ting er abstraktion. Det vil sige, at man abstraherer fra faktorer, som ikke betyder noget i den sammenhæng eller i det regnestykke, man er ved at lave. Den sidste ting er idealisering. Det vil sige, at man i sine udregninger antager, at der er nogle ideelle forhold, fordi der er rigtig mange fysiske faktorer, man ellers ville skulle tage hensyn til. Så man skaber et miljø, som i princippet ikke er muligt i virkeligheden. I forsøgene kommer eksperimentet og matematikken til udtryk, da et forsøg er et eksperiment, og man benytter sig af et regneark til at bearbejde den data, man har fået.